Fortnite Update! Vinterfest skulle simpelthen være gået i gang. Og det er lidt spændende. Det tror jeg ikke, der kom, blev til noget. Wait, dem har jeg jo egentlig fået noget af det her. Nå. Eller hvad? Jeg har fået det forskellige her. Okay, så jeg har fået en style til en pickaxe. En anden style til hende her. Ja. Og tasken. Den her, den havde jeg godt set, der var der, for den kunne man allerede se i sidste update. Man kunne bare ikke vælge den. Så er der en guld marshmallow og en guld glider. Ganske fint. Og så har jeg fået unlocket det her ved at spille. Det er faktisk meget sjovt. Der er sådan noget Rocket League Sideswipe hedder det, som man kan spille på sin telefon. Det er faktisk overraskende sjovt at sidde og stene. Jeg er ikke kategor til det, men det er meget hyggeligt. Der får man en pickaxe og et backbling. Jeg tror, det er en style måske, er det ikke? Nej, det går godt, det ikke er. Det går godt, det er en ny. Og et banner. Ikke banner. Spray. Og den er faktisk meget sød, den der. okay, der er faktisk mange. Jeg er i gang med, altså... Ja, den er måske ikke særlig pæn, den der. Banner-ikon! Wow! Holy shit. Wait. Fortnite Vinterfest er ikke i gang. Wait, what? Nå. Jeg har lige været inde og kigge. Det er fordi, jeg så nemlig nogle billeder af den der hytte, man var inde i, ligesom man var på i chapter 2 i starten. Så jeg troede, den var live. Det er først fra den 16. Så fra den 16. til, jeg tror, var det den 6. januar eller sådan noget. Jeg kan huske det. Eller en sådan stil. Så er der det der vinterfest igen, hvor man kan komme i den der hytte. Ind til en eller anden, der sidder på sin stol. Og så er der nogle gaver, man kan åbne. Og der kan man blandt andet få to gratis skins. Hvor sidst, der kunne man få... Ja, hvad hedder det? Evergreen hedder ikke, eller sang. Ham her fik man. Og man fik en mammuten der. Jeg ved ikke, hvad hun hedder. Hun er fra sæson 1, chapter 2. Hvad hedder hun? En her, hvad hedder hun? Woolly Warrior fik man, ja. To gratis skins. Den gang, der får du to gratis skins igen. Lidt fed, eller den ene er pissegrim, men den anden er lidt federe. Det er sådan en jeg kan lige, hvis jeg kan finde et billede af dem, så kan jeg lige sætte dem op. Men det er simpelthen en banan, der er frossen, og så den er grim. Men så hende der, Isabella, som har fået sådan en julestyle, eller juleskin version, som man får. Den er faktisk meget nice. Jamen så, hvis vinterfest overhovedet ikke er der, som jeg regner med, så kan godt være, at jeg skal spille med den der starterpakke alligevel, og så gemme det her til vinterfest. Selvom... Den er jo bare ikke så fed. Altså, det er den jo ikke. Men... Ja. Yeah. Vi equipper den da. Så må jeg prøve at spille det med den, I guess. Vi har pickaxen sådan en streak der hele tiden, når man løber. Det kan godt blive irriterende. Men jeg har ikke noget map på, det er fordi jeg spiller aggressive. Wait. Nå, men så er det spændende, hvor meget jeg bliver laseret i dag af SMG'er, og hvor meget jeg bliver... sur på shotgun stagskader, og træer, man ikke kan bygge i, og... Ej, det bliver rigtig godt, det tror jeg. Jeg har stadig ikke sådan fundet et sted, jeg synes, at sådan, det er mit sted at lande, ligesom jeg havde sidst, hvor jeg meget godt kunne lide at lande bony. Fordi der landede ikke så mange, og det var sådan meget centralt. Hvor nu, altså, det kommer nok også først lidt senere, fordi jeg tror stadig, folk de eksperimenterer lidt, så det er sådan, der lander folk overalt. Det er ikke sådan, at man kan lande et sted, hvor der ikke rigtig lander nogen. Og få en masse loot. Okay, har de fikset det med træerne? Maybe. Det er bare kun nogle store træer. Der er en der, han skal ikke lige... Nej, han lader ham bare komme væk. Jeg har ikke noget at gøre. Okay, det er jo meget lækkert, hvis det er tilfældet. Det kan også godt være, det bare er, altså... Der er nogle træer, der er lidt anderledes, som man ikke kan bygge i. Sure. Oh, der er læk. Meget maskulint, hvis jeg skulle sige det. Det var... Ja. Men hvor er hans ting af? Allan? Nej, jeg har ikke noget åben. Det går godt bare det der med, at det er første game. At det har det med at føle lidt laggy. Fordi det kører i hvert fald ikke smooth. Det vil jeg sige, der er mange små lagspikes.
Og så kan man ikke tage to af dem. Nå, nu, okay, okay, før der sådan slog de sig sammen, uden at slå sig sammen. Så man forsvandt bare, men du fik ikke ekstra skud i den, du havde. Men jeg har også 69 skud, så altså, hvad skal jeg med flere? Jeg kan faktisk ikke bruge den mere, det er ikke reglen nu. Så jeg kan godt være med, når jeg ikke møder folk, der bare holder i bund med et eller andet. Men SMG og NAA, det er tit, jeg møder nogen, der har, så har de begge ting. Og det er frustrerende at spille mod. Og de bare har en shotgun og måske en AA, så er det okay. Ja, jeg tror også, at de har fikset. Jeg tror, det var en fejl med de tre der. Det var godt nok også frustrerende. Det er også bare virkelig, altså virkelig alt for accurate, den her. Sådan væk igen med den der. Den er lidt frustrerende. Det vil jeg sige. Ej, det føles virkelig... Hvorfor lækker det sådan? Lækker ikke, men det sådan, man kan godt mærke, at det ikke... Leveres. Det kan man nok ikke på video, kan man nok ikke se det. Men det føles virkelig ikke særlig smooth. Det er, når jeg skal bygge og sådan ting, så føles virkelig lækkert. En krone. Lige lade være med det der, synes jeg. Fedt tidspunkt, det begynder at lagge på. Det, altså, det er helt... Jeg ved ikke, hvad der sker. Det er hver eneste gang, at der er sådan... På den begynder... den ham der er så frustrerende. fuck. Hvad fanden har han allerede smadret den? Ja, det er helt galt. Vi er nødt til at nakke ham med den der jo. En hat. Jeg må gerne have den der sniper der, men okay, så mange matcher, man heller ikke, man tænker over. Det er godt nok ikke, når det lækker. Holy shit. Men jeg fik da et win, og det var et win med masser af kills. Det altså det... Allerede fra første fight, der fandt jeg ud af, at det her game, det laggede virkelig, virkelig vildt meget. Så jeg på ingen måde regnet med, at jeg skulle vinde. På ingen måde. Så vil godt være, det kunne de største gamers have imod, men... Hoja! Altså nu har jeg et win, så nu kan jeg godt chill. Det er lækkert. Men jeg gør det, at jeg er for lige genstarter mit spil. Måske også min computer. Det kan være, det hjælper. Fordi... Altså, jeg ved ikke, om man kunne mærke det på videoen, men det var virkelig slemt. Det var sådan ligesom om, at... Det var faktisk ligesom om, at jeg spillede... Kan man se, hvad er min framerate? Det kan jeg finde, men det er noget andet, jeg er i lobbyen. Det føles som om, jeg har spillet med 60 fps, selvom jeg har 144 sådan på min skærm. Det var virkelig sådan, det føles virkelig mærkeligt. Jeg ved ikke, hvorfor. Så ja, jeg cutter lige, så prøver jeg lige genstart, så må jeg se. Hvad fanden? Sneaky bitch. Jeg ved ikke, hvorfor jeg registrerede til starten med, at hun var der. Okay, han smadrer mig så. Okay, hvis man kan ramme den der, så kan den også gøre ondt. Ja. Oh, toxic, hallo. Men den her, den forstår jeg ikke, hvorfor jeg spiller. Jeg har slet ingen grund til, når den anden er der. Der er no way, at nogen, der vælger den her orden. I burde gøre sådan, at når man... angriber ham der, eller ikke, men når man angriber lagmanen, så den bliver bange, at han så skulle blive sur ham der. Sådan at den er ret svært for fat i solo, for man hovedet koncentrerer mig og nakke lagmanen samtidig med ikke at dø til ham der. For det med, at det er bare sådan en permanent lagman, det er lidt voldsomt. Jamen den der lagman der, det er så okay. Jeg er en idiot, jeg prøver at være big shieldet. Jeg kan også poppe dem her, men jeg kan også gemme dem. What? Han rammer mig!
Bitch! Du skal ikke ham. Er der den tredje? Nå, der er tre her. Ah, muligvis flere. Cool. Jamen, det er fedt. Jamen, jeg er helt vildt med det. Yep. Jamen, det er så fedt. Så smutter mig og ham med sniperen. Var det ham med sniperen? Det var det heller ikke. Jamen altså. Det var, jeg troede det var, det er derfor jeg sådan sad i en puske og var træls, fordi han har bare været irriteret med den anden der. Jeg burde også være en eller anden form for cooldown med dem her, sådan man kan bruge dem, men man, altså der er en cooldown, hvis man fejler. Lav en lille hul her. Men det kan godt være sådan, at der var en cooldown, hvis man har ramt 5 i træk også eller sådan noget. Altså sådan man ikke, ja, kan fortsætte uendeligt. Det er lidt voldsomt. Nice. Det var ham med sniperen, tror jeg. Yep. Thank you. Gæld et loadout, han har, mand. Hvad er det? Han er ikke et telt, vel? Nej. Fedt våbenspil. Rigtig gode idéer. Nok den bedste. Fedt våbenspil. Rigtig gode idéer. Nok den bedste. Han er Spider-Man, men han skal den vej. Yep. Ja, men det er stramt. Så er, der er det godt, at der er cooldown på den der. Har vi lige en fin emote? Nej. Jeg har ingen idé, hvorfor jeg købte den. Den er, jeg kan godt lide melodien. Okay, i dag kan jeg ikke rigtig brokke mig, synes jeg. Overhovedet. Fordi jeg er ikke blevet laseret. Jo, lidt af den. Men det er den, der folk på flere vinkler, der står og spammer. Så er det stadig lidt frustrerende. Det har været mit problem tit. Det er, jeg er faktisk tit ud, hvor jeg har de der metalvæg, fordi at jeg placerer dem, og så sætter dem på gulvet, fordi når jeg smadrer min væg. Det er ikke sket i dag, hvilket er meget rart. Og så heldig nok, at han var lovet, at han kom glidende ham med fisken der, fordi jeg tror, han var en gamer. Men ja, det var da ikke en helt dårlig dag, og det virker til, at de har fikset det der med træerne. I hvert fald de fleste steder, hvilket det er nice. Det er jeg stor fan af, fordi jeg tænkte nok, det var en bug. Jeg kunne ikke forstå, at det skulle være en ting, at man ikke kunne bygge træer, for dem altid kunne. Så det er godt, de har fikset det. I hvert fald igen, de steder jeg tjekkede. Så ja, det kan godt være, at der er et enkelt træ eller noget, der ikke gør. Men de fleste, der ikke virkede før, de virker til at virke nu. Så men ja. Hvis du vil lide videoen, og meget gerne smide et like, det vil sætte kæmpe stor pris på. Og så må jeg have en rigtig god dag. Bye bye. Lige inden vi går færdig. Det er først set nu, det vidste ikke engang, der var en ting. Den har en blå style. Hvilket, det giver faktisk mere mening med alt det blåt. Alt det blå der. Men der er ikke nogen style til backbling eller pickaxen. Det er lidt mærkeligt. Og så en anden ting også. Nu er jeg lige kommet i tanke om det. Det kiggede jeg nemlig ikke på før. Men der kommer de her bonus styles også. Det er godt, det er lidt sent i videoen at vise det. Men hvis jeg ikke er klar over det. Og den, altså, de er fede dem her. Den nice Spider-Man. Hende der, det ligner ikke en bonus style, fordi man kan egentlig ikke se det på hende. Sammen med ham der. Altså, det er heller ikke nemt at se. Hun er nice. Hun er pisse grim med hjelmen på stadigvæk. Men hun er nice uden. Og ham der, ham kan man vel også tage hjelmen af og ud fra. Så er den måske også okay fed. Og så bliver det rødt her. Det passer meget godt til Spider-Man. Også fedt til hende der. Faktisk også fedt til hende der. Her kan man se det lidt. Ikke nemt. Og så de guld her, som dem har aldrig været fan af. Den her guldfarve her. Det er sådan en mærkelig guld. Guld Spider-Man. Det er sådan, den har sådan en mærkelig farve. Jeg ikke lige så frisk. Den er faktisk meget fed i guld, den her. Og så jeg kan måske også se det lidt bedre på ham der. Ja. Nå. Det var bare lige nogle ekstra ting. Jeg tænkte, for nu er det jo meningen, at jeg skulle vise den her pack her, og så havde jeg glemt at vise, at der var en ekstra style. Så, ja. Så nu er vi færdige. Yes. Let's go. Og så må I have en god dag igen, og farvel. Yes. Hej.